den tredje, det er sådan en selskab. Ja, okay, hygge. Men det er ikke noget, jeg rigtig kan tage mig ind, når jeg skal holde øje med bolden også, sådan her. Den her video, den ligger jeg med en uge på nettet. Ja. Og så sætter du det der musik... Lige her, sådan, så vi kan se i FDN har to. Så sætter du det der musik på, hvor du siger, den der med video. Nej. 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 Nej, siger jeg. Kom, man kan næsten ikke følge med bolden her. Jo jo. Det var bedre. Jeg skulle have kørt selv. Så sidder jeg bare sådan her. Bolden er alligevel dernede. Sådan her kan man også sidde og optage. Nå, var der på brød. Er det ikke en sp... Ja, hvad sker der? Jeg skal have den sorte Kevin! Du får selv ikke på bolden igen! Slidt spil af helvede til mig. Godt, bolden er herovre. Få den væk! Hvad sker der, mand?